Danmark her på Black Friday. Det er fredag den 27.11.2015, og nu skal jeg på arbejde. Jeg fik ikke sagt godmorgen i morges, så nu gør jeg det nu her. Så vi ses senere. Hej hej. Ja, og det er jo Black Friday i dag, med gode tilbud og alt muligt. Men også i denne her måned har jeg ikke, eller 1. december har jeg ikke fået særlig meget i løn. Så jeg skal nok ikke købe så meget. Og så skal jeg købe, skal jeg passe på hvad jeg siger her, skal jeg købe en gave for min mor. Så det skal jeg i aften. Skal jeg mødes med min bedste ven. Og så skal vi bare lidt rundt og kigge, hvad de har gode tilbud rundt omkring og sådan. Så ja, nu vil jeg bare lige slappe af, indtil jeg skal afsted, fordi jeg skal bare, tror jeg skal afsted i aften først. Så ja, jeg siger hej til jer senere. Hej hej. Kom hjem for Black Friday, og klokken den er 1:55 om natten. Og jeg tog inden fra København af, var den 11:45 eller sådan noget lignende, tror jeg stadig. Så det har taget lidt. Ja. Så nu vil jeg bare lige afslutte den her vlog, fordi så går jeg i seng, nemlig. Jeg er lidt træt. Ja, jeg håber I synes min vlog her den er god. Der er jo ikke sket så meget, så ja. Jeg vil bare lige vlogge lidt fra i dag. Giv et thumbs up, og så videre, og så videre. Abonner på mig, jeg vil blive rigtig glad, hvis I gjorde det. Og også tilfør mig på de sociale medier. Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. I kan bare tilføre mig. Det hele det står nede i beskrivelseboksen. Så ja, vi ses i min næste video. Hej hej. Jamen godmorgen. Det er nu en vlog. Det er den 25. november i dag 2015. Og klokken den er 6:45 nu. Så nu skal jeg ud af døren. Ja, jeg siger hej til jer senere. Hej hej. Hej så. Nå. Nu skal jeg til behandling. Det er længe siden, jeg har snakket.